Ja. Jeg sparer 0. Nå, hey man, det skulle da dig for det der sagshow, ikke? Så det med Dan i går. Du er mega sprød. Mange tak. Hey, husk, du har lavet en kopi til mig, ikke? Nå. Ja. Ja, også en til mig, ikke? Jo, men det var også bare et par kopier til vennerne. Det er vel okay, ikke? Det er bare et par kopier til vennerne. Det er vel okay, ikke? Hej.